Jeg har startet. Hej og velkommen til Chili-fjernsyn for dig. Chili-fjernsyn for os. Anna og Lotte. Det her det er en lille rebuttal-video til det vi lavede før. Herr Strand, hvis du gider at tage det alvorligt engang, fordi du kommer til at dø lige om det. Det er en lille rebuttal-video til det vi lavede tidligere. Fordi at en rebuttal. Genflasket. Fordi at herr Strand her, han har lige spist sådan en lille gul en, som han har døbt Søren Christensens fætter og kusinefest. Det kommer så, at en min onkel har dyrket i sit drivhus. Og jeg synes den smager utrolig godt, da jeg smagte den, men jeg har aldrig spist den helt. En dejlig citrussmag. Jeg var ikke så pjattet med den, vil jeg sige. Nej, du var ikke så pjattet med den, og du krampsvedte og tårerne løb. Den smagte ikke godt. Nej. Og det var ikke fordi den var stærk, det var fordi du brød dig ikke så meget om smagen. Den smagte ikke godt, nej. Den var stærk, nej, elsker at svede. Men den smagte ikke så godt, den var lidt citrus til. Men jeg fik jo kun en lille skive af den dejlige orange fætter, som var ved at slå Joy ihjel. Og den lille skive var nok til at være ved at slå mig ihjel efterfølgende. Vi kan kalde den for orange rynkefætter. Orange rynkefætter, lad os kalde den det. Så nu er jeg blevet udfordret til at spise sådan en gul fætter her, som var ved at tage livet af Morten Strand for dig. Du sagde du ikke ville mere, så måtte jeg jo battle og sige, jeg æder den. Præcis. Og hvad spiser du, Morten? Jeg spiser den der sorte jalapeno. Jalapeno er ikke... Jalapeno i sig selv er ikke så stærk. Men nu er det jo en afart, vi ikke kender. Det er en afart, og den skulle være ret stærk. Jeg kan lige så godt dø, som du kan dø. Lige præcis. Så lad os tage hul på det. Ja. Vi skal huske at skylde dem. Det skal man godt. Så. Det har jeg hørt. Så må vi se, hvad vindestyrke vi kan nå op på. Lige præcis. Se, så kører man Superman til noget, fordi det er sådan noget, vi kan. Hvis man ikke dufter sådan her med. Det er meget citronagtigt. Meget citrus, meget frisk citrus. Fuldstændig som de har skrevet det. Pas på, at vi får noget af det stærke med her. Der er godt med kerner i det også. Ja, hvis jeg lige vil prøve at se, det er rigtig flot. Der er ikke så meget duft i den, synes jeg. Men ja, det er en rigtig flot en, den her. Og jeg skal lige spidse mig af den, der er ikke rigtig noget. Den dufter bare grønt. Den dufter grønt, så. Ja, meget grønt. Der er ikke så meget citrus i det. Nej. Den dufter utrolig godt, den her. Tror I, vi får den til at glide ned? Jamen, der er jo ikke andet for en... Skål! Skål! Bottoms up. Skål tyk godt. Blande det med munden. Så der bliver sådan en eksplosion ned med maven. Nej, den er ikke så citrusagtig, den her. Den er meget bedre. Jeg kan mærke den i mit venstre næsebord lige nu. Det skal faktisk nys. Ej, skal du holde lidt afstand. Det smager væsentligt bedre, vil jeg sige. Han kunne bedre lide. Det var en god smag, der var i. Hvordan er den stærk, kan du mærke? Der er noget styrke i den? Nej, jeg vil sige, nu har jeg jo lige haft fat i sådan en fætter kusinefest, ligesom... Altså jeg tror det er det, der gør det, fordi at... Den er ikke lige så slem. Jeg synes ikke, den er så frygtelig. Nej, for du har lige haft fat i det der rynkefætter. Orange rynkefætter. Nej, orange rynkefætter. Men jeg tror, vi har dræbt alle følelser i vores mund. Altså, jeg har tabasco derude, hvis vi skal have livet os selv igen. Vi skal have livet os selv. Ej, jeg kan mærke, at den er på tungen nu. Er den ved at være der? Ja, den er ved at være der. Den er god på tungen. Men altså, jeg vil sige... Den smagte faktisk godt. Den her smagte godt, det synes jeg ikke... Jeg synes, den måde, du sad og krampsvedte på over den her fætter-kusinefest. Det er en lidt overreaktion på det. Det er en lille mild sag, når det kommer til stykket. Det vil sige, om en 14 dage, 3 uger, en måned, eller når I nu kommer igen, så laver vi simultansmagning hele aftenen igennem. Ja. For ligesom at være... Fordi jeg tror, problemet er, når vi har spist dem, der var stærkere før, så er de ikke så stærke dem her. Altså den her det smager fint, det smager dejligt. Det smager, jeg kan godt lide farven på den, og den dufter godt. Og, det var rigtig smagfuld. Ja, det smager dejligt. Ja, men altså vi har kun sådan en lille Dutch chili tilbage, den skulle ikke være så stærk, så den prøver vi at så det kommer Simone til at spise i løbet af i aften. Det er planen. Men vi går normalt ikke ind for gruppepres. Vi går ikke ind for gruppepres, det gør vi ikke. Men altså, hvis ikke du spiser den her, så... direkte tvang. Så er det ikke så godt, vel? Nej, det er det ikke. Det er direkte tvang. Så... Jeg har ræb ud i bilen. Og gaffatape. Det er rigtig godt. Ja, men jeg tror ikke, der er så meget... Nej, det er faktisk det var jo en walk in the park. Vi troede, det var sjovere, men... walk in the park.
Ja, der er ikke så meget at sige Det til smager godt, det smager væsentligt bedre. Ja. Ja. Jamen, der var en fornøjelse at dele den her oplevelse. Er det ikke meget? Sådan der. Ja. Nå, Kan I have det godt? så skal vi have noget øl. Skål! Om lidt har stjælet